Gennemstigt. Jo, vil også gerne have det gule på min skurkant. Hallo. Från vi inte pratar sammen. Jo. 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 Så var doch. Forlås. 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 Ich bin der Geheimmachtkommissar. Wen bin ich? Det er som om der er ret af front. Hallo! Jo, vil gerne have biffen gennemsnit. Hallo! Bin jeg einsam? Bin ich verlost? Jo, vil gerne have biffen gennemsnit. Nicht forkert, hvorfor just teater? Du vil gerne have biffen gennemsnit. Det skal være en ordentlig denne gang. Skifter til hollandsk eller meget? Det havde vi sige. Så er det ikke bøf. Nej, positivt. Vi gider ikke den blodige. Æbleskiver for helvede. Hollandsk. Det er hollandsk. Vi kan desværre ikke umiddelbart hjælpe med. Hello! Do you speak English? Ja. How are you? And how is the world treating you today? Ikke særlig godt. Nej. Bare rimelig dårligt. Nå! Giv den mand med Musela. Nej. Giv den mand med Musela. Det er simpelthen det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Og dog. Og det kunne jeg selv regne i luft. Herre materielinspektør. Ej, det er svært at forudse. Tror jeg kan væk. Hallo! Ich verstehe nicht, was du denn sagst. Ich bin von der Bayerischen Wunderland. Früher går han nok i tålighed. Ich bin von der Abgegangen. Det er gerne ud. Ja. Og du var på adskillige stik. Jeg tror, at du går nok elefant ud på et tidspunkt. Hallo! Ich behöre nicht die Vuvuzela. Ich bin genau krass mit der Stimmung. Verstehe nicht. Du er helt format. Jeg har ikke brændt den der. Ich bin am... Hvad? Hvad siger du så? Jeg går nok i Holland. Nej, det er ikke rygeovlet, det er ryger. Ja. Det er måske en god idé. Ja, det ved jeg så ikke. Noget musik. Random. Shuffle. Nej, shuffle. Det var det, jeg måtte. Request, as they say. Noget med Elton John. Herman. Ja, Elton John. Eller Herman. Og jeg synes, vi alle sammen skal nægte os synge med, fordi at vi prater os noget meget mere. Lasse, er du enig i Elton John? På den måde. Det er forhåbentlig ikke. Lasse, guitar, Elton John. Det er jo ikke... Det er spændende at optage. Det ved du. Det er helvede at spille. Det bliver en helvede spil. Mikkel, har du nogle cigaretter? På dig? Elton John, Ray Seal. Hvad med Rocket Man?
Okay, med... Det er noget kedeligt. Men jeg ved ikke hvor. Jo, de er der. Se nu. Hvor det passer der? Hvor det passer?